Juventus gik med aftenens 2-0 sejr over Atalanta 4 point fri af Napoli i toppen af Serie A, men Blaise Matuidi er ikke klar til at afskrive de lyseblå i titelkampen. Napoli har længe ført Serie A, og klubben jagter deres første nationale titel siden sæsonen 1989-90. Meget tyder dog på, at det i stedet bliver Juventus, som render med deres 7. titel på stribe, da den gamle dame efter aftenens sejr over Andreas Cornelius og Atalanta nu fører Serie A med 4 point. En af aftenens målscorer, franske Blaise Matuidi, er dog ikke klar til at lade champagnepropperne springe og fejre mesterskabet. Atalanta er altid svære at spille imod, og de gav os problemer igen i dag. Jeg er dog glad for, at vi formåede at lukke jer, og samtidig var det dejligt at score foran vores fans på dette fantastiske stadion. Titelkampen er stadig helt åben. Vi har ikke lukket noget endnu, og Napoli vil blive ved med at hente mange point, så vi skal bevare koncentrationen til det sidste, siger Matuidi til klubbens hjemmeside. De to titelkandidater mødes i Torino i 34. spilrunde i slutningen af april måned. Stream Juventus AC Milan PS Sport Player.